Lili Broberg, født 19. september 1923 i Skøring Sogn ved Randers, død 30. juli 1989, 65 år, gravsted, Frederiksberg Kirkegård, kort biografi. Lili Broberg Christensen, skuespillerinde, oprindelig Lisi Broberg Olesen, navneforandring 1926, var datter af kontordame Oda Johanne Olesen, men blev adopteret af arbejdsmand Johannes Christian Christensen og hustru Karen Christensen. 25051892050619977. Hun begyndte som 10-årig at danse på Vennelyst Teatret i Aarhus og optrådte blandt andet i en parodi på operetten Den Glade Enke. Hendes egentlige karriere begyndte dog først for alvor, da hun fyldte 14 år og forlod skolen til fordel for teatret. Hun fik sin egentlige debut på Vennelyst i november 1938 og optrådte de følgende år som danser på scenerne i hjembyen Aarhus. Hun var også korpige i cirkusbygningen på Axeltorv i København, ligesom hun fik chancen i revyen i Randers. I 1940 fik hun sit gennembrud som revyskuespiller i Helsingør-revyen Sæt alle klude til, hvor hun spillede sammen med Lise Thomsen, Knud Hårdest, Gurli Gilda, Ole Monty og Ole Valbum. Hun gjorde fantastisk lykke, når hun i revyerne sang, dansede og steppede og blev hurtigt teatrets primadonna. I 1941 fik hun sin første store rolle på Casino i Aarhus i musicalen Mig og min pige sammen med Børge Andersen. Hun fortsatte til Apollo Teatret og til Stig Lommer i Tivoli-revyen. I 1946 kom hun efter indstilling af Albert Luther ind på Det Kongelige Teaters elevskole, hvor hun havde Holger Gabrielsen som lærer. Sin første optræden på Det Kongelige Teater havde hun som tjenestepigen i Bernardas hus. Senere spillede hun roller som Malle i Genboerne og Cora i Ismanden Kommer. Efter afgangsprøven i 1948 blev hun engageret ved Det Kongelige Teater og havde indtil 1952 mange klassiske roller. Det blev dog operette og revy, der blev hendes foretrukne genre. I 1952 fik hun bevillingen til Frederiksberg Teater, som hun drev frem til 1954 med overregissør Otto Hallström som meddirektør. Hun satte blandt andet Sommer i Tyrol op på teatret. I 1955 var hun første gang med i Cirkusrevyen, hvor hun sang Kendt de rigtige steder og kom gennem mange sæsoner til at glæde Cirkusrevyens publikum. I 1964 var hun revyens primadonna. Hun huskes især for revyviser som En, Men sikken en og Noget farligt indeni fra Cirkusrevyen 1976. Det var også i 1976, hun fik stor succes i revyen På Bakken som den rockende bedstemor i Den Gamle Gyngestol. Lili Broberg sluttede sin karriere i Cirkusrevyen i 1983, hvor hun optrådte i guru-parodien Islam Jemorinbu Joistme som bargæst i Ærlighed og som postbudforførerske i Postbudet. Hun medvirkede også i revyforestillinger på ABC Teatret. Hun havde hovedroller på Den Nye Skala i Call Me Madam, Can Can og Spillemand på en tagryg. Hun vendte i 1970 ånde og 1980 ånde tilbage til det seriøse teater og fik gennembrud som moden karakterskuespiller i 1974 i Frøken Redon drikker lidt på Bristol Teatret, ligesom hun på Folketeatret spillede hustruen i En Sælgers Død. Hendes første film var Lev Livet Let fra 1944, hvor hun dannede makkerpar med Christian Aarhus og sang Lev Som Du Er Tosset Til.
Siden medvirkede hun i mere end 60 film, blandt andet Diskret Ophold, Mød mig på Cassiopeia, Rekrut 67, Petersen, Pigen og Vandpytten og Sømænd og Svigermødre, hvor hun i øvrigt blev instrueret af sin daværende mand Bent Christensen. Hun var også en meget anvendt skuespiller i tv-teatret og medvirkede blandt andet i tv-udgaven af Askepot, hvor hun spillede en af de onde søstre og i Et dukkehjem. Og så må vi ikke glemme hende som den gave og jordnære grisehandlerfrue Katrine Larsen i Danmarks bedste tv-serie Matador. Lili Broberg var også refrænsangerinde og indsang en række grammofonplader, blandt andet Hver fugl synger, som ofte blev spillet i radioens Giro 413 udsendelser. Blandt hendes pladesucces er var Ejner, En, Men Sikken En og Klokkeblomst og Bellis og Følfod fra filmen Rekrut 67. Petersen. Ved siden af det kunstneriske virke drev hun fra 1962 og nogle år frem flere garnforretninger i København. Hun blev den 12. december 1943 gift i Vor Frue Kirke i Aarhus med borgmestersønnen overtjener Børge Peter Ossier Børgesen 1005-1915-2601-1972. Siden levede hun til 1957. Sammen med skuespilleren og filminstruktøren Bent Christensen og siden frem til 1977 med musikeren Ole Molin 23. juni 1936 har medvirket i følgende 66 film Lev livet let 1944 Grete Hansen Bedstemor går amok 1944 Eva Voloni, cirkusartist En ny dag, Gryer, 1945. Bodil Mens. Sagføreren sover, 1945. Hotelreceptionist Panik i familien, 1945. Vera Hansen, Peters kone Hans store aften, 1946. Mary, hans kone Diskret ophold, 1946. Tyra Larsen, hushjælp op med lille Martha, 1946. Inger Berg Herre, parti, 1948. Lisson, stuepige, det gælder os alle, 1949. Karen, Røde Kors. Sygepasser kampen mod uretten, 1949. Anna, tjenestepige Palle alene i verden, 1949. Moren de røde heste, 1950-1950. Henriette op og ned langs kysten, 1950. Fru Vinter i gabestok, 1950. Rita Hansen, Bentes veninde, 24 timer, 1951. Ellen, tjenestepige hos Berg og mød mig på Cassiopeia, 1951. Irene Berger, sanger bag de røde porte, 1951. Gulnare Baldersen, hans datter, syngepige Rekrut 67 Petersen, 1952. Grete Petersen, husmandstøsen, 1952. Marie, min søn Peter, 1953. Herdis Winkel, Lydias veninde Himlen er blå, 1954. Lud og Karen, Maren og Mette. 1954. Karen Kruse Kispus, 1956. Susan Færgekroen, 1956. Camilla, husbestyrerinde hos Erlandsen, der var engang en gade, 1957. Albertine Hansen Lund. Martin Kone, 1957. Ulla, Torbens kone tag til marked i Fjordby, 1957. Gunhild, Lasses halvsøster 6 dages løbet, 1958. Lilian, hans eks.
Kone, pigen og vandpytten, 1958, Maj Grøndal, skuespillerinde, pigen i søgelyset, 1959. Lis, Villas kæreste, kvindelist og kærlighed, 1960. Lilian, Andreas, kone, komtessen, 1961. Ravnhild, tjenestepige, løgn og løvebrøl, 1961. Lykilla Hansen, stewardesse, Harry og kammertjeneren, 1961. Trine, Café Dråbens værtinde, Det tossede paradis, 1962. Anne-Sophie, Den kære familie, 1962. Julie Hansen, sangerinde, sømænd og svigermødre, 1962. Tante Rosa, husbestyrerinde, Det stod i avisen, 1962. Chaufførens kæreste, April, 1963. Inger Behrens, oversygeplejerske, Bussen, 1963. Emma, jordmor, 17, 1965. Frøken Rosegod, husholderske, hold da helt ferie, 1965. Marianne Justesen, dyden går amok, 1966. Mille Ivars, kone, flagermusen, 1966. Rosalinde Eisenstein, en tagsten i hovedet, 1966. Sif Tvebo, cirkusrevyen, 1967. 1967. Lili Broberg, mig og min lillebror, 1967. Annelise Hansen, servitrice og husholderske, stormvarsel, 1968. Dora Helle for Lykke, 1969. Pauls mor, damernes ven, 1969. Annie Halbum, hendes søster, De fem og spionerne, 1969. Kokkepigen Johanne, De fem i fedtefadet, 1970. Kokkepigen Johanne med kærlig hilsen, 1971. Festlig dame i To hosekrammeren, 1971. Hans kone, nu går den på Dagmar, 1972. Teaterpublikum, Fædrene på Torndal, 1973. Signe, husbestyrerinde på Torndal, pigen og Drømmeslottet, 1974. Berthe Vestergaard, sønnen fra Vingården, 1975. Nicoline Pallesen, kroejerfamilien, Gyllenkål, 1975. Fru Fieselsknast, affæren i Mølleby, 1976. Kommunekasserens værtinde, alt på et bræt, 1977. Fru Svendsen, toiletdame, pas på ryggen, professor, 1977. Cecilies mor, Danmark er lukket, 1980. Casabianca, Det parallelle lig, 1982. Fru Mikkelsen, sidste akt, 1987. Molly.